Jeg hedder Cecilie, jeg er 26 år, og så læser jeg til landinspektør på Aalborg Universitet. Der er en masse fordomme omkring det at være landinspektør, og nogle af de rigtig gode, jeg har hørt, er, at landinspektør er noget med landbrug, eller nogen, der arbejder med grise, eller også kan det være noget sammenligneligt med en landbetjent. Men jeg tror faktisk ikke, der er noget, der ligger længere væk fra beskrivelsen af at være landinspektør end de ting. Jeg har valgt at læse til landinspektør, fordi det er en bred faglighed, man får gennem studiet. Man får indblik i rigtig mange forskellige problemstillinger, både nogle, der har noget med samfundet som helhed at gøre, men også nogle, der kan hjælpe privatpersoner med nogle af de problemer, de løber ind i, især i forhold til ejendommen. På studiet kommer man til at arbejde med byplanlægning, ejendomsjura, GIS og opmåling. Matematik er der også en del af. Og så generelt det at forstå juraen og kan læse lovgivning. Det, jeg synes er allersjovest ved landinspektørstudiet, er den juridiske del af det. Så hvor man får lov til at fordybe sig i lovgivningen og anvende den på et problem, der er i praksis. Noget af det, jeg rigtig godt selv kan lide, det er problemstillinger omkring klimaændringer. Så hvordan vi kan planlægge os ud af det faktum, at klimaet ændrer sig, at der kommer mere nedbør. Man kan også komme til at arbejde med nogle GIS-relaterede analyser, hvor du skal finde ud af, hvor de her oversvømmelser kommer hen ud fra noget kortgrundlag, du har, og hvor du så kan lave nogle avancerede analyser. Derudover så kan man komme til at arbejde inden for planlægningsverdenen, hvor man skal sikre sig, at byerne udvikler sig, som man gerne vil have det. Hvordan man designer et byrum eller laver en byomdannelse, når der skal fornyelse til. Lige nu skriver jeg speciale sammen med min rigtig gode studiekammerat Sofie, som jeg har arbejdet med på i alt 8 projekter ud over det her. Og vi har et rigtig godt samarbejde. Vi supplerer hinanden godt, og vi har nogenlunde samme måde at arbejde på. Derfor fungerer vores gruppearbejde rigtig godt. Jeg synes, at gruppearbejdet er godt til at udvikle en på nogle områder, som man ikke ville udvikle, som bare sidder og laver projektet selv. Man har forskellige områder, hvor man har en rigtig stor viden, og det gør også, at man hele tiden udvikler sig, både i forhold til at skal samarbejde med folk, men også i forhold til at skal lære noget af hinanden. En af de ting, vi er rigtig gode til på landinspektørstudiet, er at komme hinanden ved. Vi har en masse sociale arrangementer og nogle rigtig gode traditioner, som gør, at vi bliver samlet. Og det er både selvom man går på første semester, eller man går på 9. semester. Som landinspektørstuderende har man rigtig god mulighed for at komme i praktik, også at komme ud på et studieophold i udlandet for eksempel. Jeg har selv været på St. Croix i praktik i 3 måneder, som er en del af, St. Croix er en del af de dansk-vestindiske øer i Caribien. Og der arbejder jeg med at analysere deres ejendomsregistreringssystem og finde ud af, hvordan man kan optimere det bedst muligt. Og så synes jeg selvfølgelig, det er rigtig fedt at få lov til at lære en helt anden kultur at kende og få lov til at bo der i 3 måneder og være en del af samfundet derovre. Der er en rigtig fed ting ved det at være landinspektør, det er, at der er en rigtig lav arbejdsløshed. Og det er selvfølgelig rigtig fedt at kan vide, at når man er færdig med sin uddannelse, så er man også relativt sikker på at få et job. Når jeg bliver færdig som landinspektørstuderende, kunne jeg rigtig godt tænke mig at arbejde med netop ejendomsregistrering, som jeg arbejder med i min praktikperiode. Det er en del af kernen i et samfund, og rigtig mange ulande oplever problemer med, at ejendomsregistreringssystemet ikke er opbygget korrekt, og derfor kan de ikke rigtig få de økonomiske hjul til at køre rundt. Og det synes jeg er rigtig spændende, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme til at arbejde med det, når jeg engang bliver færdiguddannet.